Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der er det torsdag, og jeg vil endelig vlogge. Det noget tid siden, at jeg har vlogget, fordi at jeg har været i praktik de sidste snart 2 uger. Og jeg tror bare lige, jeg har sådan skulle ind i det. Men jeg vil bare lave en hurtig start. Vi skal have noget kaffe, og så skal vi lægge makeup, og så skal vi afsted praktik og work. Og med vi, det mener jeg, Fran og jeg, fordi Fran har sovet hernat. Så det er hyggeligt, og hun kommer til at være med i hele den her vlog, fordi at vi mødes igen efter praktik og arbejde, og så skal vi i den nye IKEA på Vesterbro. Vi vil lave noget kaffe og se Godmorgen Danmark. Eller nyhederne, ser vi lige. Alexa, on mute til TV. Alexa? Er det blevet tør for almindelige bønner? Så har han de her hazelnut. Den her fra Mario, fordi den fryser overhovedet ikke. Nej, den er virkelig god. Det er kommet sted, fordi det er skidt. Og jeg synes bare, det kunne de faktisk i samme øjeblik, man kunne tage en snak. Så er klokken blevet 8:03, og jeg skal til afsted. Franne, hun er lige taget afsted for 5 minutter siden eller sådan noget. Arbejde, hun skal i vejen til Østerbro. Det var også sindssygt hyggeligt. Vi har haft en lille sleepover i nat. Vi var til Sømba i går og tog hjem, og så spiste vi fryselasagne fra Rema. Den er så god. Så lidt YouTube og bare hygget. Vi har også haft en hyggelig lille morgen med lidt kaffe og Godmorgen Danmark. Talk. Talk, talk. Så nu vil jeg komme afsted i praktik. Det er det første vlog, jeg laver, mens jeg i den tid, jeg har været i praktik, jeg har set vlogget, og det er fordi, at jeg bare lige har haft brug for sådan at komme ind i det hele, og ærligt talt, så var jeg sindssygt smadret hver dag efter praktik i sidste uge. Jeg har lyst til at sige arbejde, fordi jeg ser jo arbejde bare, det er bare praktik. Men det lyder underligt at sige, at jeg skal i praktik. Man har lyst til at sige, at jeg tager på arbejde. Whatever. Men hvis I ikke ved det, så er jeg har næsten ikke tid til at snakke virkelig sted, men jeg er i praktik hos noget, der hedder Wavemaker, som hører under Group M, som er et mediebureau. Og der sidder i deres TikTok-agentur og laver også lidt andre opgaver. Og jeg vil sige, sidste uge, jeg tror, jeg var træt, både fordi det hele var nyt, rigtig meget ny information, der er der stadig hver dag. Men jeg havde heller ikke så mange opgaver sidste uge, så det var lidt nogle lange dage, der er 8:30 til 16:30. Denne her uge, der ville det være synd at sige, at jeg ikke har noget at lave. Jeg har virkelig, virkelig meget at lave. Men det var dejligt, dagen de flyver afsted, så jeg er faktisk kommet afsted, fordi at jeg skal starte hver dag med noget community management, hedder det. Det startede jeg lige på i går, så jeg er lidt spændt. Det er første dag, jeg skal sidde med det alene i dag. Ens kalender bliver hurtigt proppet, og så direkte efter praktik, så skal jeg møde som Franne, og så kører jeg lige hjem til Franne, og så bruger nogle cowboy boots, fordi vi har sommerfest på arbejde i morgen, hvor der er, eller på i praktik, hvor der er festivalstema. Og så tager vi i den nye IKEA ved Dybelsbro. Det glæder mig sindssygt meget til at se det. I nøjler, og så vil jeg komme afsted mod Wavemaker. Jeg er i bilen, og jeg har synes haft den her sang på hjernen hele morgen. Hele morgen. Hvorfor? Okay, I kan ikke stå der. Klokken den er 8:30, og jeg er kommet fra... Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg kommer til at filme derinde. Jeg tænker lige, at jeg skal spørge, om jeg må filme, og om de andre praktikanter, der er der, måske vil være lidt med. De er virkelig søde. Der er de sødeste piger i min afdeling. Jeg sidder i content-afdeling i social og influencer. Virkelig søde piger. Alle sammen. Også dem der. Altså, det er meget sådan, det er mange piger, og det er mange unge mennesker, men det er mega fedt. Men jeg vil komme ind, og så ser vi lige. Det kan være, jeg lige tager med, når vi skal lave en lille kaffe. Der er alt. Der er alt. Det er det fedeste sådan arbejdsplads, for der er køkkener på hver etage med espresso-maskiner, og jeg ved ikke, hvad man kan lave en lille iskaffe, hvis det er det, man vil. Så. Hallo, klokken er blevet lidt i tab, og indtil videre har vi lavet community management, svaret på nogle mails, haft et onboarding møde ting, det har vi sådan hver dag for alle vores praktikanter, basically. Og nu er det frokosttid, så jeg tænker bare lige at filme lidt på min mobil, fordi det er lidt meget at både have, kamera og maden. Vil du sige hej? Det er Cecilie, det er også en praktikant. I kan lige se, vi har ikke faste pladser, men I skal lige se min lille plads i dag. Nu skal vi op og frokost. I know that, right? Vi har fået frokost. I dag der er der sådan noget couscous med et eller andet kød. Og så har jeg altså green beans og oliven. Og der var et lille æg med rejer. Der er virkelig god frokost hver dag. Og så vi sætter os op på ovenpå, udenfor. Nu laver jeg altså lige en lille update, for jeg føler overhovedet ikke, at jeg har fået opdateret i dag, fordi at tiden den flyver lidt. Klokken den er 4, det vil sige, at jeg er fri om en halv time, måske lidt mere, fordi at vi har
et møde med en af dem, der er i TikTok-agenturet, som jeg sidder i, her klokken 4 om 4 minutter. Det er bare lige sådan en update. Ellers har vi haft nogle flere møder, og nogle gange er det svært at sige, hvad man har lavet. Men vi begynder at lave rigtig meget. Lige nu, de sidste 4 minutter, inden vi har det der møde, der prøver jeg lige at sidde og få styr på min mail og få et system, fordi jeg kan rigtig godt lide systemer, og jeg har ikke noget system i noget som helst nu. Så jeg prøver bare lige at sidde og lave en masse mapper i mailen, og så få kategoriseret alle de mails, der er kommet. Så ja, det er det, der er sket. Og nu vil Ida gerne give en update på, hvad hun sidder og laver. Alt det, hun må sige. Jeg laver, jeg tror, svaret er, jeg laver alt for meget. Hvad laver du ikke? Hvad laver jeg ikke? Jeg laver det hele. Hej blog, det er godt nok ikke rart at se sig selv. Og hvad jeg også laver nu, det er, at jeg har fri. Gud ja. Love you, bloggen. Så må jeg skulle følge op på resten i morgen, ikke? Fordi hun mødte klokken 8. Nu vil Cecilia gerne fortælle, hvad hun laver. Hvis du kan sætte den derovre, så der ikke er modernis. Ja, herovre. Men så får man lige min cola lige i krydderen. Jeg sidder og svarer på mails til en kampagne, der skal køre lige om lidt. Og er i gang med at indsætte nogle billeder. Det er faktisk det, jeg laver. Jeg vil bare lave en lille update. Men vi er snart fri, og så skal jeg hjem til Franne. Klokken den er blevet 5:30, og jeg sidder i traffic, men vi havde lige det der møde her sidst, som der lige trak lidt ud, så vi var først færdige omkring klokken 5 eller sådan noget, og så skulle jeg lige hen og hente en pakke. Og nu er det selvfølgelig eftermiddagstrafik, og jeg skal hele vejen til Østerbro fra Amager. Så vi kører, det er så helt stille næsten, sneglefart på vej hjem til Franne lige nu. Skal jeg? Så kører det. You bitch. Jeg ved sgu ikke lige, når jeg vlog, jeg føler det bare at snakke mig, ellers sidder jeg og giver updates. Vi må lige work with me, fordi at jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg skal få det her til at hænge sammen-agtigt det næste halvår af praktik. Hvor at jeg har 9-17-agtigt hver dag. Så, og så har jeg rigtig mange planer i weekenden for tiden, når vi flytter i næste weekend, og, eller næste, ja. Der er lige lots of stuff. Nu vil jeg lige komme igennem København hjem til Franne, og så snakkes vi, når jeg er der. Jeg er endelig kommet frem til Franne. Nu skal jeg bare lige hele vejen op på fjerde. Fuck, det er så lang tid til at flytte. Fuck, det lød underligt. Nå. Here we go. Og så har jeg lige en hel pose med tøj med. En gamle tøj, som Franne lige skal have. Oh. Get it. Så siger Franne, okay, business. Det er lidt en ikke. Jeg glemte at tage den. Nej, det er bare vise. Nej, okay. Mig er lidt stolt af at have et job, men... Wait, maker. Jeg troede ikke, du ville tage den her op. Har de nogensinde set dit room? Nej. Franne, hun er jo flyttet til Østerbro. Hvis I ikke vidste, så boede hun lige ved siden af mig før. Nu bor på Østerbro. Og kæmpe hvem? Du er lige ved siden af. Og nu flytter jeg lige ved siden af på Østerbro, så det bliver altså dejligt. Men her er Frannes room. Velkommen. Det er cute. Det er dejligt hvidt lys. Jeg ved ikke. Er det ikke lidt mærkeligt at finde et værelse? Nej, room tour. Du skal lige prøve Franne. Dem kan jeg ikke få på. Der er no way. Din der til. Der er no way. Det tror jeg sagtens, du kan. Jeg kan passe dem. Ja, det er det, jeg siger. De er lidt lange til min, altså. Ja, de er, og de er også for store til mig. Ja. Ej, det er sjovt, jeg har aldrig haft sådan på. Jeg ved ikke, om det er mig. Nej, det er ikke noget, det er sket. Ja, og så fordi jeg lige har det her på. Ej, de er lange. Jeg ligner Pippi Langstrøm. De er lidt Pippi Langstrøm her. Jeg ser det ikke meget lange ud til mine korte ben? Jeg føler ikke, man tænker over det. Det er bare underligt at se dig i det. Ja. Jo. Ja. Okay, jeg vil gerne have dem med hjem, så kan jeg altså lige bestemme mig. Vil du prøve mig at vide? Ja, jamen, den er sgu da cute nok. Nej, den her. Perfekt. Nu skal vi lige, jeg kunne passe begge par cowboy boots, så det er virkelig dejligt. Og nu skal vi lige kurve. Okay, det er lige der. Ja. Vi kunne holde lige ud fra den. I kurve og lige have en lille munder, inden vi skal i Rema, fordi at vi har begge to haft en long day. Klokken er allerede 6. Det er ikke til at forstå. Så dagen bare. Gone. Gone, baby, gone. Vidste I godt, at 3,65... Ej, makrel i tomat til 8 kroner. 3,65 har hver uge et nyt tilbud, der koster 3,65 kroner. Vidste I det? Altså 3,65. Det vidste jeg ikke. Til kassen. Hvad er det til? Den der. Jamen, den er faktisk også virkelig god. Blue Hamilton, men jeg skal have den green edition. I går fik jeg den. Den tager du af. Cheers, mate. Thanks, mom, for den måned. Ja. Så er vi her, og det ser beautiful ud. Til gengæld kunne vi ikke finde nogen parkeringspladser. Der var sådan IKEA-parkeringspladser, så vi parkerede lige derovre på fisketorvet. Let's see. Okay, det første, vi tester, er lige toilettet. Fint. Vi vil starte med at spise, fordi restauranten lukker klokken 7:30. Der er den længste kø.
altså længste kø. Ej, vi går ned i bistroen, og så køber vi en hotdog. Det er synd. Brænder snakker om kødeboller siden i går aftes. Vi har lige set, at de har fået havremælk. Havremælk til kaffe, almindelig havremælk, og så havremælk med chocolate. Men er det IKEA's eget mærke? Det er meget cool. Vi har bestilt en hotdog hver og en kanelsnegl hver. 36 kroner. Cheap, cheap. De der smager så godt, de der kakaotopper. Okay. Der var ikke flere borde nede i bistroen. Nu har vi spist vores hotdog stående, og så har vi sat os op i et bord og vi køkkenafdelingen. Så spiser vi lille cinnamon bun. Og de er helt varme. Klokken 7:45, og vi er færdige. Vi ved sgu ikke lige, hvad vi synes. Jeg har købt 4 IKEA-net. Så er det det eneste. Fra der har købt en flugrulle. Det var fint nok. Jeg ved heller ikke, hvad vi havde forestillet os. Det var 100% taget til Gentofte. Ja, anytime. Hellere til Gentofte eller Højtofte. Fordi det var bare sådan lidt lille. Jeg havde måske bare regnet med, at det var sådan lidt anderledes end, end bare lige en helt almindelig IKEA. Men det ved jeg ikke, hvorfor. Fordi nej, det ved jeg heller ikke. Ikke. Men altså, den er beautiful from the outside, og jeg synes, det er et sejt koncept. Det der med, at man kan lege en cykel. Det ligner en skole eller sådan noget. Ja, den ser, eller sådan en kæmpe business et eller andet. Quick stop i normal. Hvad er det egentlig, du skal have? Make-up fjerner. Vi er kommet ud fra The Fishing Top. Ej, jeg vil gerne vise jer, hvad jeg købte lige her. Og mig. Ja. En flugrulle, en make-up fjerner, den bedste, og en tørshampoo. Den er god. Den dufter godt. Jeg har også købt den her. Så har jeg købt en hårmaske, den koster kun 34 kroner, så er en kæmpe en. Og det er ikke et rigtigt mærke, man kender sådan her ud. Men jeg gad bare godt lige have et eller andet, der lige kunne gøre min spidser lidt. Denne her, den skal du lige anmelde. Ja, Bondi Sands, fordi jeg har 100 på, jeg har haft den her før, hvor jeg købte den til 200 kroner på nettet. Og den koster 55 kroner i normal. Det er fuldstændig, og jeg husker den som sindssygt god, det er sådan, der ikke smitter af. Og så har jeg købt den her, fordi det har jeg set på TikTok. Crystal Hair Remover, hvor du seriøst bare kører den rundt på benene. Mm. Og så fjerner den dit hår. Men faren siger, at man skal passe på, for det kan godt brænde lidt. Men jeg tester den i dag. Arbejder på en hudafskræmning. Nej, den brændmærke. Wow. Er den. Mm. Men man stopper inden det begynder at gå sådan. Pakket ind. Jeg troede, det var sådan noget metallak, eller ikke? Jeg gider bare heller ikke have et bald spot. Mm. Skal jeg tage mit ben frem? Jeg har ikke filmet. Men jeg har heller ikke, altså... Man kan ikke se mine hår på benene på den måde. Okay, man kan godt se lidt her. Der skal ikke en skid. Nej. Tror du gør det hårdere? Kan man se, at du gør det? Man kan ikke engang se, at du gør det. Ej! Det virkede! Lidt. Men det er jo en ork i forhold til at bare bære ja, også, ben. Også fordi jeg føler ikke, det hiver ikke hårene ud, så det holder vel ikke længere. I don't know. Okay. Kan ikke anbefale. Nej, men jeg skal lige hjem og prøve ordentligt, mens jeg sidder ned. See you at home. Nu kører vi Frenne hjem, og så skal jeg hjem, og så skal jeg have selvbruner og alt muligt. Jeg skal være klar jeg. Til. Jeg skal være have selvbruner på til lørdag. Så du gør det ikke i dag? Nej. Det vil være perfekt, så er det vildt flot lørdag, synes jeg. Eller hvad? Nå, men jeg lægger ikke mus, jeg tager bare noget på det. Jeg lægger ikke mus. Okay, så say goodbye to Franny. Det kan være, jeg skal vlogge igen på lørdag. Ja, kom hjem til mig. Ja. Vi skal have lidt vino. Vino, og så skal vi på hugt, og så skal vi i byen. Så det glæder vi os rigtig meget til. Klokken den er blevet alt for mange. Jeg har bare ikke lige fået vlogget, efter jeg kom hjem, og der er kaos i lejligheden. Jeg har åbnet en naked pakke. Fordi at der er noget tøj, jeg måske gerne vil have på i morgen. Fordi jeg føler, at jeg har fået det sagt 1000 gange i den her blog allerede. Måske jeg har klippet nogen ud. Men vi holder sommerfest i morgen med praktik. Og det er kæmpe fest, fordi der er sådan... Jeg ved ikke, hvor mange ansatte. Kæmpe fest i hvert fald. Tessa kommer og sådan noget. Det er fucking nice. Men der er festivalstema. Og jeg ved simpelthen ikke, fordi festival... Der er så mange options. Jeg har aldrig været på festival. Men der er jo Coachella. Der er Copenhagen. Der er lidt Roskilde. Der er lidt... I don't even know. Men jeg overvejer lidt det her. Jeg ønsker, at jeg kunne svare med det samme. Øv. Denim noget af det, og så den her denim skjorte til. Og så måske en bøllehat. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal med mit hår, eller om det skal være over min hestehale. Åh, det er lige det, jeg går rundt og prøver at finde ud af. Jeg så også i FaceTime med Peter herude for sagt, hvor han er. Bare lige hvis I undrer jer, hvor han er. Han er på rustur, så vi FaceTime bare lige hurtigt. Og ja, der er kaos. Jeg skal også i bad, og jeg skal pakke til i morgen, fordi at vi tager hen direkte til arbejde. Så det prøver jeg lige at finde ud af. Klokken den er blevet 11:45, og jeg har endelig fået pakket en taske, jeg kan slet ikke bestemme mig, så jeg har pakket lidt af hver at tage os det der med. Og jeg skal med metro, så det bliver lidt meget at komme med, men altså, jeg kunne ikke decide, og så har jeg lige fået ryddet op, fordi der var et mess. Og så har jeg bestemt mig for, at jeg står lidt tidligere om morgenen, og så tager jeg et bad der, fordi jeg har lige taget selvbruner på. Det er ikke sådan, der giver vildt meget farve med det samme. Den udvikler sig natten over. Men det er den, jeg købte i normalt. Og det er seriøst. Jeg kunne huske det der, brugte den. Det er seriøst. Den, jeg købte for nogle år siden til sådan 200 kroner eller et eller andet. Det var faktisk ret dyrt, fordi Bondi Sands er ret dyr. Men det er et sindssygt godt selvbrugermærke. Sindssygt godt. Så jeg vil anbefale jer at skynde jer i normalt. Og så købe den, fordi 55 kroner. Og den er så god.
Men det er altså på tide, at jeg skal i seng, for jeg skal op lige om lidt igen, føler jeg næsten. For at gøre mig klar. Det blev lige en lidt stressful aften. Og kender I det, hvor man, man glæder sig sindssygt meget til en fest, og man har set frem til, at man har tænkt alle mulige outfits, og så får man det på, og så er man sådan lidt, det var ikke helt det, jeg tænkte. Jeg har 100% pudset et eller andet på Insta, så gå ind og følg med, hvis I vil se, hvad jeg er med at tage på. Jeg glæder mig selv til at se, hvad jeg er med at tage på med Katrine, underscore fisker på Instagram. Men jeg håber, at lige en video, hvis I har sådan noget hertil, så gå ned og skriv. Så gå ned og skriv god fest. Er det sådan lidt underligt at sige? Gå ned og skrive god fest til mig. Men jeg håber, I har det mere godt, og så ses I bare i min næste video. Hej.